Kirsten, hvad laver du? For helvede i Mustang. Hvorfor skal du altid lave ballade? Jeg vender ryggen til et øjeblik, og bums, har du ballade. Kan du have fået ordentligt en tovlig woof? Jo, hvad? Nå, har du fået Peter til at sidde der? Værsgo, Peter. Det er lige. Det er ikke min. Hej, hej, mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brumbærs, min kanal, velkommen til. I dag skal vi simpelthen se på selve festen hos Holst Grillfest. Og det går faktisk okay stille for sig. Men tag nu selv og kig på den, og så tager vi den derfra. Super. Nova. Yeah. Okay. God rigtig hjertelig lørdag, da, så er dagen endelig kommet. Jeg har sovet, jeg har stået op, jeg har lavet nogle ting og sager, som jeg ikke har vlogget, fordi jeg har haft fokus på at få det overstået og få det ordnet, fordi det her, det er lige på falderet. Klokken er 12, der er 2 timer til gæsterne kommer, vi mangler stadigvæk lige at forhandle ind, og vi mangler stadigvæk lige at få 4 mand i bad. Så jeg tænker, at det er, jeg er nødt til at springe vlogging over. Men vi har forordnet det, vi skal, vi mangler de 2 ting, og så er det sådan set det, vi skal nu. Vi tager ud og kører julemanden fra Skive. Han er så sød, at jeg lige kan låne plads i bilen hos ham. Så det tænker jeg, det gør jeg. Og så får vi lige købt noget foder, så vi har noget til at spise i aften. Og så skal vi eventuelt lige have kigget på en værtsindegave, som vi plejer at gøre. Så sådan en skal jeg også lige have fat i, fordi den har jeg ikke taget med hjemmefra. For en gang skyld. En fejl i min opdrag, så jeg ved det godt. Derudover, så har vi fået morgenmad. Vi har fået bord slæbt over. Vi har fået stole slæbt over i går. Anlægget er sat op. Og teltet, det så jeg jo selv, det var rejst. Så vi er der, hvor vi kan sige, at vi er så godt som klar til at åbne dørene for de folk, der skal komme. Der kommer nogen kl. 14 og sætter telt op. Og så kommer der nok også, ja, så kommer de jo stille og roligt drysende her omkring. 1-2 stykker. Jeg skal se, så kan slå dem i lys. Yes, det gør jeg. Ud til julemanden, og så ind på bagsædet på sammen. Så vi befinder os nu i julemandsledet, der var han. Sådan. Og han ser der og fører spanden. Han har fat i tøjleren, og Rudolf og alle de andre, de ligger ude under hjælpen. Det er så godt det her. Nu er vi på vej ned for at få noget foie, så vi kan få gang i grillfesten. Det vil være lidt træls, som det også blev sagt tidligere. Herovre. Hvad har en grillfest uden mad? Ja, det er da en kedelig fest. Og alkohol, det skal der også til. Jeg har tænkt lidt, værtsgaven der, den bliver bare sådan en flaske ligesom sidste år. Jeg skal bare se, om jeg kan huske, hvad det var for en, jeg købte sidste år. Ellers så prøver jeg noget nyt. Det er altid godt med noget nyt. Fornyelse, det skal der til. Her er lige en hilsen til Herning. Prøv lige at bemærke, at han er faktisk julemanden, han ved godt, det er sommer. Det der, det er julemandens armbøffer. Og de skal ikke på grillen. Vi fandt et sted, hvor vi kunne handle ind. Det blev Føtex. Inden vi kan finde noget. Og jeg har lidt tanken om, jeg godt kunne tænke mig sådan en græsk bøf. Det har de nemlig herinde. Der kan man få 5 stykker kød for 100 eller sådan noget. Så det bliver godt. Nej, en Porsche. Den er fin. Jeg har valgt en græsk bøf og et stykke pølse. Det bliver så godt. Faktisk. Jeg tror faktisk, det er Fjolle, der tager sådan en forholdsstand, og snakker om, at han laver salat. Vi lægger den tilbage igen. Influenza på afstand. Nu hvor jeg er nomineret i årets humor, så kommer der lige noget til mig her, som jeg ikke selv har forudset eller planlagt. Julemanden, han var så sød at vise mig, den her, den står lige her. Og jeg står og tænker på en værtsgave til Holst stadigvæk. Var det ikke noget? Nej, vi springer over. Vi må lige finde en flaske her. Jeg tror, jeg har valgt den her. Så er vi gået hjem på vej ud igen. Det gik bare stærkt. Ja. Altså for jer. Men for os andre, det tog lidt længere tid. Så vi fik hygget, og vi fik snakket, og vi fik set noget af det, som Føtex nu har at byde på. Det er fantastisk. Julemand stikker af. Det er lidt noget pølse, for vi skal faktisk følges med ham. Julevent! Julevent! Ikke så hurtigt. Jeg var så heldig, jeg nåede julemandens kane. Så jeg nåede at komme med igen. Han var sød at vente. Han var rigtig sød at vente. Men det går stærkt nu. Altså, vi kan virkelig mærke G-kraften i det køretøj her. Det kan jeg godt sige dig nu. Og det får du ikke rigtig med, fordi der er stabilisering i det her GoPro. Han slingrede helt vildt. Men jeg tror nok, du kan se ham lidt, han blev kastet rundt med. Så er vi Gujøme tilbage og har posen med. Så skal vi faktisk have gang i den der, jeg ved ikke, skal vi have værtsgaven afleveret nu? Det ved jeg faktisk ikke, det må vi lige se på.
Men vi skal have fundet køleplads til Frøer. Den kære mand derovre, han er forvirret, så vi lader ham lige være. Ved du hvad? Det er fandme godt, der er fyldt. Og du sagde, at det var dyrt derinde. Jeg forstår det ikke. Men jeg må ikke komme derinde mere. Vi holder lige traditionen ved lige. Værsgo. Nej! Værtsindegaven, eller værtsgaven må det så være. Jeg skal have en underskrift på den her. Det skal du også. Ja. Jeg ved ikke, vil du hellere have den der, eller vil du have en sismofyt? Nej, jeg vil hellere have den her. Du vil hellere have jeg den her. Jeg ved ikke, hvordan den her smager nemlig. Okay, godt. Ja, super. Så jeg har ramt rigtigt. Yay! Jeg liker jo inde på facen, I ved hvad. Så jeg blev barberet. Dejligt. Jeg har fået en anden tøj på. Og inden alt det, så var jeg også lige bad. Det var skønt, det var lækkert. Det var lige, der manglede. Sved som grisebas for at hjælpe med at få teltet rejst og tingene sat på plads og campingvogn og alt det her. Så det er bare dejligt lige at få et bad. Så er man ligesom klar. Nu er jeg klar til fest. Så nu vil jeg åbne sådan en bitte bandit her, og så vil jeg nyde den. Yes. Så starter festen for mig. Og klokken den er faktisk 14. 14.42. Jeg gik hjem. Jeg kan ikke sige det, men alkohol smager godt. Men husk, du skal være gammel nok til det. Og som altid, så har vi jo det her berømte slåsejs over hos den kære Holst. Og hvad er det? Jo, det er sådan noget med podcast. Så det bliver bare godt. Og farven passer sammen. Jeg synes selv, jeg var ret imponerende i det her tilfælde. Jeg fik opgaven at rense resten, ikke også? Og der er to sider på sådan en rest. Den ene skal være ned mod ilden, og den anden skal være opad. Så jeg rensede den ene side. Nu er jeg så spændt på at se, hvor glad Holst er for mig. Når jeg fortæller ham det. Hvad for noget? Jeg har renset den ene side, for den ene side skal være ned mod ilden, og den anden side skal være opad. Ja. Du renset den side der, ikke? Jo. Så har du gjort det rigtigt nok. Det er ned mod ilden. Ja, lige. Yay! Så du gjorde det rigtigt, ikke? Jeg troede ikke, der var noget, der hedder rigtigt forkert. Jeg tænkte bare, jeg har tænkt sejt. Fordi ellers var jeg på vej til faktisk at vente den om, og så rense den på den anden side. Imens jeg stod og rensede den der fine grill der, ikke også, så kommer Kevin Pedersen lige. Så han er også i huset et eller andet sted. Han står lige der! Hey! Han skal have en grammer. Yeah! Og han har åbenbart været her længe nok til at få sådan en lille bandit der. Woo! Ja, jeg fik også åbenbart at vide, at åbenbart er tjole person her til os. Sidder du bare og viber, Brian? Julemand. Hvad siger du? Sidder du bare og viber? Ja. Hej, Herning! Åh, det skulle jeg... Det kan jo lige ud. Nej, det kan vi ikke. Den her kan Brian nok godt lide. Faktisk omkvæde det bedst, ikke? Jeg sang den faktisk her forleden, og jeg kan ikke engang sangen. Jeg kan kun omkvæde det der Aga 20 pocket... $20 in my pocket, ja. Så kan du også være fede, mand. Sådan. til jer, der ikke ved det, det er Mike. Det er Mike. Det er også Mike. Hvad laver du? Ja. Den tager jeg lige under 4 øjne. Tak til GoPro for at lave en nederen oplevelse af forsøg på at optage en video, ikke også? Og undskyld mit sprog og alt det der. Men vi har lige haft Holst til at stå her med to flamberingsapparater til at tænde de der to fantastiske ting der snart skal give os foder på bordet. Men tak GoPro, tak. Det er mig. Er dine knytklapper repareret med gaffetape? Altså det er ikke os alle sammen, der har råd til at både være YouTuber og få nyt fodtøj. Sådan det, man. Så Holst, du har lige tændt grillen. Hvordan har du det inde? Det er en varm følelse. Ja, jamen jeg tænkte nok. Han er sådan en dejlig varm menneske. Vi kan lide ham alle sammen. Det er 6 mokajer siden, jeg har hørt fra ham. 7. Sorry, min fejl. Løgn havde talt for mig. vi hygger og samler lidt græsset, hvis det er sådan her ud. Han har en stor stjerne derovre. Han synger meget på scener og sådan noget. Han er mega sej. Så har vi den store bæk herovre, som er også et samlingspunkt, kan jeg se på hele. Vi får snakket, vi får hygge, vi får delt vores erfaringer og alt muligt. Og det er det, vi er her for, så får vi snakket lidt om livet ud over det. Det er rigtig godt. Så har vi nogen, der kommer her. Vi siger velkommen til det hele nu. Altså, der kan man bare se, hvor en stor fanskare Holst han har, ikke også? Folk de følges bare lige i måsen af ham. Hvem er Holst? Er du ved at blokke ud? Okay. Det er så den eneste, der ikke ved, hvem Holst er, men han er alligevel blevet inviteret. Det er rimelig godt gået. Vi siger ikke til nogen, hvem han er. Jeg troede, der var fest her. Det så meget festligt ud. Jeg kommer lige ind. Hvad er det for kamera, du bruger? Præcis, så må du høre på en. Hallo? Og den fylder stadig, ikke?
Nå, det er en 8'er? Ja. Og det er den der medie, halløjse. Jeg troede, var det ikke en god mikrofon? Den måske ikke så god, men den er ikke super god i mine øjne. Nå. Jeg vil gerne, den giver bare lige, og så tager den samtidig vind og alt. Det er fedt, du har et dejligt nærbillede af Nå Lok, er det? Ja, det er jo det. Hvad er det her? Hey, jeg synes, det er godt. Jeg kan ikke få op i den før. Du har en bøjer med din telefon. Ja, vi prøver at se. Hvordan fungerer den her? Hej, hvad er den? Men de kommer lige om 20 minutter tid. Det er et rigtig godt sted der. Så får man både lyden og det hele på én gang. Der er kommet lidt nye regler. Bare for at starte med det allerkedeligste. Det er, at jeg har lavet et lille, hvad hedder det, non-optagelsesområde heromme bagved. Det er derfor, der er et telt og et par borde og en højtaler, så der også er lidt musik til dem. Det er til dem, der gerne vil ryge og ikke vil have det med på optagelser. Det er også dem, der gerne vil holde en fest ude af, så de kommer med på de sociale medier. Her til starten med, så alle dem, som ikke har lyst til at komme med på YouTube-videoer, skal lige række lappen op i vejret. Skal lige vide, hvem jeg skal sløre. Når det bliver nødvendigt. Der er en enkelt en, som ikke har lyst til at være med. Og det er Anne, som er Mollers kæreste. I kommer nok til at møde hende på et tidspunkt. Men bare lige være sød ikke at have hende med i optagelsen. Og hvis jeg er med, så slører hende. For hun vil vist gerne være ude for det, ikke? Anonym, ikke? I forhold til, at når I laver TikToks og billeder på Instagram, så sørg lige for, at dem, I har optaget, og dem, der er med på billederne, også lige er klar over, at I har taget de der videoer. Og lige spørg dem, er det okay, I er med? Dem, der ikke vil være med på billeder og TikToks og den slags, får lige sådan et bat lige om et øjeblik af mig, som I bare lige får klistret på. Så ved I, hvem der ikke vil være med på det. Ja. Og så, ja. Så selvfølgelig tænk på, at hvis I kan se linsen, så kan linsen se jer, ikke? Nå. Og så en anden ting, vi havde lige en lille situation med, at der var en, der gik og livestreamede rigtig meget sidste år. Jeg har lavet en regel, der hedder, at man må livestream indtil kl. 20, både på TikTok, Instagram og den slags der. Det er bare sådan, så at når vi kommer til 20-tiden, så er folk rimelig snallerede. Og så er det ikke rart, at man pludselig får et livekamera direkte op i ansigtet, man ikke kan gøre noget som helst med, hverken skal ud eller noget som helst. Og så skal al rygning ske ude for teltene og ude for huset. Man må godt ryge om i det telt deromme, fordi det er så åbent. Men det her telt vil jeg gerne holde røgfri. Og også hele huset, for vi er en ikke-rygerfamilie. Nu er vi over alt det kedelige! Yeah! Sådan der! Fedt, mand! Tak for jer. Det her, det er jo det femte år, at jeg laver grillfest hos Holz. Hvad så? Hvad så fedt, mand? Det er fandme lækkert at se, at der er så mange, der støtter op omkring det her projekt, jeg er i gang med. Og jeg håber selvfølgelig på, at vi er rigtig mange flere mennesker til næste år. Jeg har jo startet den her lille gruppe her inde på Facebook, som hedder Grillfest hos Holst. Og jeg har inviteret en masse mennesker, og alle dem, der har fået invitationerne, også fået at vide, at de skal gå ind på den. Hvis nu I møder nogle YouTubere, så sig lige til dem, at de lige skal tjekke. Eller Instagrammer, eller TikToker, eller bare influencer. Sig lige til dem, at de skal tjekke deres indbakke, fordi at jeg har sendt dem et link til det. Og hvis nu er der nogen, som I tror, at det er noget, som skal være med i den her gruppe, så send dem lige til mig, og så tjekker dem lige ud, og så sender dem et link, hvis det var noget, ikke? Så får vi endnu flere mennesker på det, og det kan vi rigtig godt lide, fordi jo flere mennesker vi er, jo flere kan vi feste, og jo flere vi fester, jo bedre er det, jo, ikke? Som altid, så har vi lidt skraldespanden herovre. Vi har en skraldespand til det, jeg kalder for tyskerpand. Det er det, der er uden pand. Det er bare alt, hvad der hedder jern, og den slags skal lave vi. Så har vi den, som hedder med pand. Og alt det, der ryger i den pandkasse, det går simpelthen til arrangementet og til mig. Det er fordi, jeg godt kan lide at pande, og så tjener jeg et par kroner på det. Det er ikke noget skattevæsen, jeg hedder om, altså, hvis der er nogen, der kender det fra TikTok. Ikke? Og så har vi så det sidste, som er skraldespand. Og så skal jeg lige give et shout out. Det er altså Rasmus fra Dværgvisene, der har lavet de her fantastiske tegninger. Giv ham en hånd! Sådan der. Så er der jo den klassiske slåsejsmaskine, der står herinde. Og der har Rasmus også været så sød at lave et lille skilt på, hvor der står vodka. Og det er simpelthen fordi, at der er alkohol i den ene, og så den anden, den er uden. Og hvis nu I kommer til at bytte rundt, så bliver det en meget sjov tur hjem på motorcykel, ikke Lokke? Og når vi er færdige med at spise, så kunne jeg godt tænke mig, at servise og tallerkener kommer ind i køkkenet. Og hvis der er mulighed for det, ind i opvaskemaskinen, fordi så får vi også lige klaret det. Sidste ting, det er, at vi har selvfølgelig en hel masse drikkevarer med, og det er ens egen drikkevarer, man holder styr på. Og hvis nu, at man ser noget lækkert nede i en spand, og tænker, det kunne jeg godt tænke,
så undersøg, hvem der er, der har den lækre ting, der ligger i spanden. Ikke bare tage noget. Find lige ud af, hvem det er, der har det, og så spørg dem, om I må bytte med noget, eller må købe det, eller et eller andet. Ikke? Sådan, så vi ikke bare får stjålet drikkevarer i nu aften. Og så har jeg faktisk lavet et lille tillæg her om noget, der kommer til at ske. Og det er simpelthen, at Jakob, som står herovre, han har tilbudt, at han vil spille 5 af sine sange for os. Så lidt senere, jeg regner med, at det bliver omkring, ja, lad os sige, en 21-tid. Ja, der smækker vi lidt musik på fra ham af, og så giver han en lille performance for os. Og jeg tror godt, at han godt vil have, at vi optager noget af det, så han kan bruge det til forskellige ting. Det er det. Jo mere vi kan, det er jo bedre, ikke? Så kommer der til at være, at jeg har aldrig spillet et eller andet sted. Og jeg overvejede faktisk, at vi skulle lave sådan noget med, at jeg lige lavede mikrofonen en gang imellem, og så lige sagde, jeg har aldrig været til Holstes Grillfest. Og så er det nu, I skal drikke, jo. Fordi nu har I alle sammen været her. Yeah! Det er nogen, der kender konceptet. Det er fantastisk. Nu vil jeg lige se, om jeg kan finde et eller andet hurtigt, jeg kan drikke, for det har jeg glemt igen i år. Jeg har nok lige gjort det samme. Fanden også med så mange. Og så vil jeg bare sige skål og velkommen. Og så, jeg har aldrig skålet med Holst. Skål! Skål! Og så må I have en rigtig god grillfest, ikke? Yeah! Tak skal I have. Vi er på vej. Det er simpelthen mig og den kære lille Kevin Pedersen, der er på vej ned for at slå Kevin Pedersens telt op. Og sidste år gik det jo sådan, at jeg slog teltet op. Så i år, der satte sig lidt på, at Kevin er lidt mere entusiastisk omkring at sætte sit eget telt op. Ikke også, Kevin? Hvor jeg du henne der? Jeg var fuld. Det er jo ikke nogen undskyldning. Jeg var så fuld. Han havde travlt med at søge efter sin taske og sin mobiltelefon og alt muligt andet. Nej. Task og kamera. Det er rigtigt, og ikke mobiltelefon. Men altså, der er kamera i mobiltelefonen. Whatever. Vil du så sove lige her ved siden af ham, der snokketrollen? Jamen, jeg kan sove til alt. Jamen, jeg fik at vide, at der var skygge derovre ved de der haveværk derovre. Så spørgsmålet er om, ja, solen den kommer. Hvor går solen ned lige pt? Så står den op derovre. Solen står op derovre. jeg vil faktisk godt lige bare. Nu er jeg lige været i New York, ikke? Og du skal bare se Steve Nips derfra, det kan jeg godt fortælle dig. Crazy. Nå, jamen lad os, vi har tre folk i dag, der skal slås teltet op. Så må vi se, hvor mange af dem jeg får slået op. Eller om jeg bare står og siger, kom nu, I kan godt. Jeg har rejst et telt i den, nej, jeg har rejst to telt i den her periode. Nu rejser jeg lige et telt mere. For den kære Kevin P. The Music Man. Han laver god musik. Eller, den er god rap. Og den passer rigtig godt til det her, undskyld mit sprog, passer rigtig godt til det her halløj, vi er gang i her, som hedder Holst Grillfest. Nå, men det ser sådan her ud, når han selv gør det. Nå, han fik ikke lavet til mig. Jeg havde faktisk regnet med, at der var ret effektiv, fordi han var... Nej, det var han. Supernova! Kan vi se jer deroppe, folkens? Tror I, vi kan det? Så lige en pind i vejen der, sådan der, så knak vi lige den, så lige lidt derudad, lige lidt dernedad, sådan. Ringer til vennerne, jeg hører de klare sig, ingen bekymringer om at jeg kører den lange vej, for jeg klar på hygge, og ølene har jeg, lad os håbe der ikke er en sønderjyde på afvej. Vi har fest hos Holst, ja, en øl der bliver holdt, møder nye folk, nah. Ja. Hør de mig, for jeg sagde nemlig Grillfest hos Holst. Ja, en øl der bliver holdt. Møder ny folk. Ja, grillfest hos Holst. Så fik vi salt teltet op. 1, 2 og 3. Så er der styr på det pjat, så kan vi ligesom gå ind og feste videre, uden at være bekymret for, hvordan filen folk de kommer i seng. Yes, sådan er livet. Den kære Kevin Pedersen, han er dinglet af. Jeg ved ikke lige, hvorfor han fiste hen, men jeg tror, han er travlt med at komme op til sin drikkevarer. Så jo, drikkevaren, ja, han sidder heroppe og dingler, eller hygger, eller fester, eller han løber lag. Jeg ved ikke. Så det går vi lige heroppe, og så ser vi, nej, hvem har vi her? Jo, det er min sanden Kevin Pedersen, ham selv. Han havde så travlt, han kunne ikke lige vente på mig. Så han har drukket hele sin, så må jeg også se, om jeg kan indhente ham, eller også, så må jeg bare lade være, og så må jeg bare acceptere mit nederlag, sådan er det jo. Det lader til, at Jule han er gang i et eller andet herovre bagved. Jeg skal lige også se, hvad filen der foregår.
Nå! Hvad skete der? Nej, jeg skete det. Ah, for helvede, mand. Jeg var stående og gør sådan her. Jeg håber på, at jeg kan slå først lige en gang. Det var også en taktik. Er det nu, de blev tændt? Hvor har jeg gået imod i? Hvis man ikke kan vinde, tænker man sådan noget. Næste! Ja. Nej, vent lige lidt. Det er to. Du har ikke sagt nu. Nej, den siger faktisk nu, det er din klæder. Jeg stod før. Du skal have kameraet og sige nu. Er rigtigt? Nu! Kameraet og sige nu. Kom nu her, Anders. Nu! Nu! Kom nu her! Ja! Du tabte, jeg vandt! Så det er det julemand, han er gang i herovre, så så vi også det. Den stakkels mand, han får lige lidt motion der. Det er altid godt. Så er der plads til mere risengrød. Så får jeg lige lidt at spise. Jeg tror, jeg trænger til. Så har jeg valgt at, som sagt, at købe en bøf. Og en pøls. Det gjorde jeg over i en lækre butik. Der er nogen, der har været så søde at lave kartoffelsalat. Hvad hedder det? Kartoffelsalat? Jo, det er kartoffelsalat. Og det er holdt sammen selv. Og så har jeg tilføjet et lille fly her. Så jeg stadigvæk lige får noget brød ned i maven til at suge det værste. Og det, jeg tror, det er et godt måltid det her at holde sig til. Og tror jeg nok, jeg skal blive mæt. Det er mega godt. Og så er der stemningsbilleder. Ej, det tror jeg bare, vi dropper igen. Ja. What? Jeg vil bare lige sige, det er Jule, der har lavet det her fund her i Tyrkiet. Men prøv lige at se. Damn. Bare starten. Hvad der ikke er sket på et år, mand? Er kommet på en lang kage, gå hjem. Livet det går videre, jeg fortsætter Værmøs by til at nu jeg blevet trendsetter. Vi kigger langt ud på de hedder netter, baby det er så langt ud. Sæt med mig, fuck alt. Nu du er ved siden af mig, intet jeg skal nå. Jeg nyder bare tiden med mig. Tak skal I have. Tak skal I have. Den næste. Den her sang også ikke, jeg lavede mig til at høre. Det er de første tre sange, jeg har faktisk. Den her bliver super duper. Ser kun fra mig, kigger I tilbage. Har det fucking godt, jeg nyder livet hver eneste dag. Ser kun fra mig, kigger I tilbage. Nyder livet, har det godt hver eneste dag. Vi ikke har det super. Derfor kan ikke slås, at vi smutter. Har ikke tid til en kvinde, der vil hænge for længe. Vi er kommet for at vinde, hun skal hjem i seng nu. Du kan ikke sige det løgn, det er real. Den hedder Rød Sol. Og i bund og grund handler om varme eller forelsket. Pause, når vi gør noget stavsel. Om vi er kvinde, vi kunne gøre det her på pause. Ay, baby, vi er så skavsel. Om vi er single life, hvad er det for pause? Hey, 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 Men vi er sammen med den nyeste, The Wack Girl Life, og det handler om den type, man altid finder i byen. Wow, yeah! Woo! Wow, for den tiende! Vi fyrer den! Hver dag
dag med koffein i blodet. Værelset er helt vildt, det går for rodet. Rækker sig og fucks i magisk lørdag. Det bliver skur og ræk, gød dame slag. Social frontline, hører lige så gillig. Elsker avocado, vildt ikke chili. Poster bad billeder, det skal folk se. Grænseoverskridende er hver på TV. Drammer hver dag, jeg opdrammer hver nat. Skifter kæreste hele tid, betaler dog skat. Bus, jeg var ultro, men ender chilleren. Vansjuren rundt som en indkøst run. Grøn samme tøj, der er Iron Man Cook. Poster mad på Insta med Insta-loop. White girl life, whoop to whoop. Jeg er ikke rigtig. Jeg skal huske at subscribe til Kim Pedersen. Kim til mig på en P. Ja. Simply the brown and the sky is grey and the sky is grey. Vi er efterhånden ved at have smidt et par stykker hjem. Det er Holst, han er gået hjem. Han er hjemme, sorry. Så er det Big og Rocken, de tog hjem sammen. Og sammen med Morten, han er vist også dænket hjem. Jeg fangede det ikke lige helt. Jeg tror, det var Big, han ville køre med. Det var lige så I klar, at der er faktisk klokken igen 22.43, og folk er begyndt at dænke hjem over, fordi de skal hjem. Og Morten, han har jo en lille pige, som han skal hjem og give en natkrammer. Så jeg må lige kramme livet ud af ham, så kan han prøve at se, om han kan nå at samle noget liv sammen til, når han skal kramme sin datter. Hej alle sammen, nu skal I se. Nej, jeg kan ikke sige hej alle sammen, fordi vi har sagt hej, og det gjorde vi. Det gjorde vi 2 dage tilbage, kan I huske det? Nej, det kan jeg ikke. Okay, fair nok. Det er en lang video, det er stop. Nå, undskylds forbrug, det klipper du ud. Nå, nej, det må jeg ikke. Jeg må ikke klippe ud, sorry. Nu står jeg her og banders for... Hej Herning! Hej Herning! Hej, jeg kommer med! Tak, hej! Værsgold! Skål! Kom lige en pot her bagfra. Er det mig? Nu skåler vi til dig. Skål! Vi har en 20'er deroppe, hvad gør det? Yeah! Den 20'er der, det var der, vi jo, hvad så der sammen? Prøv at se alle dem der tilbage. Vi blokker lige hinanden. Skal vi lige blokke hinanden? Hey, prøv at se Brian, han filmer også. Exactly. Hey, hvem er det? Hvad så? Det er Jakob. Det er Jakob. Skål. Skål, homie. Tak for nogle gode numre, skulle jeg til at sige, men tak for nogle gode sange. Jeg ved ikke, hvad siger man, når man er enmandsband? Ja, så nummer. Tak for noget godt musik og god sang og god levering, og du gjorde det godt, og jeg piftede højt. Det gjorde du godt. Yeah! Sig noget til kameraet, så. Jeg kan prøve at lade være. Det er pissegodt. Så siger vi... Skal du skide med? Fuck, jeg skal skide! Ej, jeg skal fordi, virkelig skide, mand! Det var fordi, jeg kom listen der, så lavede rundt om, og så delte jeg op, og sådan noget. Jeg stod og forsøgte at finde lys, og så forsvandt der en mand hernede, for jeg stod i en fjelling før. Det var helt vildt øv, det her før. Han er ikke engang klar til ilden. Han sad bare kæft op om ilden, mand. Månes! Hvor jeg er værd! Sidste gang! Jeg kan ikke købe min smøg, jeg har ikke noget ild! Jamen, så kan du spørge ham. Jeg gav ham ilden! Men han tager egenlighter! Han slog ilden! Jeg truede ham med, at han tegnlejder sig bag, og jeg gjorde det ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg skal stille op her. Folk sluger ilden, folk tager ilden, folk har ilden, folk truer folk med ilden. Der er ild. Det er det, jeg kom frem til. Som han sagde tidligere oppe i Aalborg, at vi vil mødes til Holst Skridsfest. Ulla! Her er han jo. Den kære Moller. Har du egentlig ikke filmet mig endnu? Nej, det tror jeg faktisk ikke, jeg har. Så der er Moller simpelthen. Og det er bare så fint. Hej med dig, Moller. Hej! Det er så dejligt. Nu ser han faktisk den samme bluse på. Han er så glad for den. Ja. Det er så godt. Køb den, må jeg. First grade, der er den tager vi lidt langsomt, så alle danskere også forstår den. Det kan jeg ikke. Kan vi tage det, kan vi gå køb? Det er bare first grade. Nå, køb på first grade? Ja, ja. Okay. Køb den inde på firstgrade.dk. Hashtag reklame for mig selv. Reklame! Jeg prøver lige at se, om jeg kan finde ud af linken ned i beskrivelsen til jer, så I ligesom kan gå ind og finde den fantastiske Moller og hans mjøds. Mjøds? Mjøds.
Tusind tak, fordi at, du gad at have tid til mig deroppe i Olleren Moller. Det var fantastisk. Nå, jeg nu var så sød at lige trække et nummer, og så stille mig pænt i kø og vente halvanden til i. Det var fandme vildt. Det var helt vildt, det var helt vildt. Og så havde I en pause. Vi havde en halv times pause i alt. Og så kørte I hvad? Alt i alt? Uden pause. Ja, nej, med pause. Med altså. Pause, så tror jeg, vi har kørt 4-5 timer eller sådan noget her. 5 timer for ja. At bare stå og sige hej til folk? Jamen, det er hyggeligt. Det er sgu service, det er. Det er godt. Det er godt at høre. Jamen, yes, så ved I det. Moller og mig, vi er her, og som aftalt, oven i købet helt tilbage i Aalborg. Ja. Tak for det, Moller. Peace tak for out. Det. Nå, jamen tusind tak for i aften. Vi går i seng nu. Eller han gør, han er gammel, det er okay. Jeg er gammel. Sådan er det at være pænt gammel, og klokken er 3. Asshole! 11 minutter over 3. Nej, det er fordi, at faren hedder Rasmus, han er gået i seng. Ja. Han ligger inde på sofaen derinde. Yes. Det er helt okay. Så, så vi går i seng den her vej her, så må vi se, om musikken den går hen og dør ud. Og jeg ved ikke, om I overhovedet kan se noget som helst, fordi der er jo Kong Volmers herude, og stjernehimmelen er overhovedet ikke i nærheden af i går. Jeg er her bare. Nu går vi i seng. Jeg går ud og børster biser. Og så er det for i aften, kan jeg godt mærke på mit kadaver, fordi det også vil være sådan godt termet. Der er jo skis med lys der. Sådan. Jamen Høj, der var en lampe der. Så er der en god lys, og der er en stankelben, der ikke kan finde at flyve. Ja, det var det. Tak for i aften. Yes, det var simpelthen selve videoen fra selve festen. Og i morgen, eller det hedder det så, ikke? Det hedder, og på næste onsdag, der drejer det sig simpelthen lidt om oprydningen, men du får også et indblik i selve, hvad skal vi sige, power stage, ja. Så det tænkte jeg, det kunne måske også være, det havde lidt interesse for dig. Jeg ved det ikke, men det er i hvert fald det, vi gør. Og jeg lukker den simpelthen her, og så ses vi igen på onsdag. Kan du have et godt? Okay. Tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold dem flyvende. Ja.